Nature Energy præsenterer en bedre måde at holde varmen på. Gennem tiderne har vi mennesker brændt mange forskellige ting af for at holde varmen. Det har haft nogle uheldige konsekvenser. Heldigvis bliver vi klogere og tænker mere bæredygtigt. I dag omdanner Nature Energy gylde og ganske almindelig affald til biogas. Den grønne biogas sendes ud i naturgasnettet og bliver til klimavenlig varme. Lige nu opfører vi biogasanlæg flere steder i landet. Du kan bestille klimavenlig biogas på natureenergy.dk.